Hun ikke er unik, vil være sendt at se. Hun har det smil og det blik, der gør jeg falder i. Men jeg må passe på mig selv, hun er en farlig pige. Hun gør præcis hvad hun vil, og så troede du lige at du havde vundet hendes hjerte, men det havde du ikke. Og du har gjort det godt, har udtjent din værnepligt. Og du så hende som din kæreste på længere sigt. Men hun styrer showet selv, længere er den ikke. Og sig mig, hvad gør man så, når alle de andre piger ikke forstår en på samme måde som hun nu gør? Når man sådan stopper op og koldt konstaterer at kloppen er fyldt, men det er kun hende man ser. Og du har allerede smagt lidt, men vil have mere. Og nu er du helt fucked, fordi det ikke fungerer.